Mission er et af nøglebegreberne, en af kerneværdierne i Dansk Oase. Mission tager udgangspunkt i, at Gud har sendt sin søn ind i vores verden for at opsøge og for at række os Guds kærlighed. Og det er den mission, vi bliver draget ind i som kristne og som hans kirke. Det er dybest set Guds mission, men vi bliver del i den, og vi får lov til at være Guds mission. Mission kan forbindes med mange forskellige ting. Mission handler ikke først og fremmest om aktiviteter. Det er ikke kirkens aktivitet, men dens identitet. At være Guds folk sendt til verden. Mission får mange udtryk. Mission er både det at dele evangeliet om Jesus, det er at tage hånd om de fattige, det er at række en hjælpende hånd til ens nabo. Mission dækker over mange forskellige ting. Det, der er helt afgørende, det er, at vi forstår, at mission er kirkens pulslag. Det er hjerteslaget. Det er ikke noget, vi kan vælge fra. Det er det, der gør, at kirken overlever, og kirken lever. Det er dens pulslag. Uden mission er der ingen kirke. Det var mission, der førte evangeliet til Danmark, og hvis vi ikke tager del i Guds mission, så kommer evangeliet heller ikke videre til vores generation, til vores land eller til vores verden.